har lyst til at sige, at vi arbejder sammen 100 gange før, men det har vi ikke. Nej. Vi har kun arbejdet sammen én gang på Shrek. Præcis. Det er det. Og det var lidt sjovt med den forskning, vi så aldrig hinanden, selvom vi arbejder sammen. Vi har haft mange sådan store øjeblikke hver for sig, men tænk at få lov til måske at få et fantastisk stort sammen. Øjeblik sammen. Ja, det kunne være hyggeligt. Vi er med til at skabe en forskning, som aldrig er blevet lavet før. Det er en større mundfuld, synes jeg på en eller anden måde, end at reproducere en musical, som har løbet i 30 år eller sådan noget. Det er helt nye sange og sådan noget. Vi skal selv ligesom give dem liv. Et skud. Et skud, ja, præcis. Hvis man nu sætte Grease op igen, der skal meget til at rigtig fuck den op, ikke? men her, som du selv er inde på, der skal vi skabe det selv. Så det er også dejligt at vide, at man er blandt rigtig dygtige mennesker, hvor man får lyst til at blive endnu dygtigere selv. Ja. Hver dag, håber jeg. Det er en gave at få lov til det. Ja. Faktisk, det synes jeg, det er.